Det er konstrueret med nogle vægtskiver, som kan justeres afstanden imellem dem. Den ene retning, de er lavet af gasbeton, eller multiblok, afhængig af hvad vi nu bygger med. Det kan også være med skalmur udvendigt, hvis folk gerne vil have mursten. Og så flade tage, som spænder mellem de her vægtskiver. Og det gør så, at rummene kan have ret store åbninger på den modsatte led. Så det er et meget transparent hus på den ene led. Man kan også have huller i vægtskiverne, hvis man gerne vil det. Og lave vinduer der og døre osv. Men princippet er, at det er vægtskiver, man trækker ud og ind fra hinanden.